faktisk jo. Tillykke. Tillykke. Jeg fik 7. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her vlog. Ja, det er efterhånden lang tid siden sidst, jeg har lavet en vlog, men i dag der tænkte jeg simpelthen, det er dagen. For i dag der bliver jeg student, og jeg glæder mig som et lille barn. Klokken den er cirka 9:30 nu, og det er klokken 13:24, altså 24 minutter over 1 i eftermiddag, der bliver jeg student. Jeg starter altså med 12 minutter over 12, der skal jeg op og trække et emne, og derefter så har jeg så 48 minutter til at forberede mig, inden jeg så skal ind og tale sammen med lærer og censor i 24 minutter, og så skal vi altså også lige have fået givet mig min karakter, og jeg glæder mig altså. Ved du hvad, det er sgu samtidshistorie, jeg skal op i, så jeg har ligesom indfundet med, at karakteren, ja nej nej, den bliver sgu nok ikke for høj, men altså, man har vel altid lov til at krydse fingre. Men altså, ja, ved du hvad, samtidshistorie. Jeg skulle begynde at kalde det bistandshistorie. Det er sgu den nye bistandshistorie. Ah, men det siger mig ikke og en skid. Det er dødens pølse efter min mening, det må jeg sgu sige. Det er sådan noget, når jeg læser det eller hører noget om det, ved du hvad. Ind af det ene øre, ud af det andet øre. Så ja, ja, det skal sgu bare overstå. Så det er sådan, at i dag, der kommer min familie, Naomis familie, Kasper Momme, Mathias Jacobsen, Jonas Drøjer, mormor, min farmor, og ja, måske også nogle flere, og sådan. Og så skal vi altså bare hygge os, og de kommer ned og ser mig fra hugen på. Jeg skyder lige et par champagnepropper afsted, rammer en i hovedet, rammer en i rumpetten, ja yeah, ja. Yeah. Men altså, det bliver altså i hvert fald sindssygt, så skal jeg også spise en masse jordbær, og i eftermiddag, der skal vi altså her hjem til mig, og når det er overstået, og vi har spist lidt god mad ude i min have, som vi har herude lige bagved, ja, så kalder studentergilderne, og så starter en mest vanvittig uge. Det er jo tirsdag i dag, så i dag så skal jeg til to studentergilder, i morgen skal jeg til studentergilde, onsdag, torsdag skal jeg, fredag skal jeg, lørdag skal jeg, søndag, der skal jeg ud og køre studenterkørsel, og det skal jeg også mandag, og så næste onsdag, der skal jeg også til mit sidste studentergilde. Så jeg skal også bare i byen alle dag, og der skal bare tyllers. I kan faktisk lige hurtigt prøve at se noget af mit alkohol, jeg har hernede. Ja, ja, vi lægger stille ud. Stille. Åh, oh, der er lige en saftevand. Ja, ja, hyldeblomst, det er noget af det gode. Da. Øj, det gemmer sig derinde, og der er også lige et par gode flasker og lidt breezer her. Ja. Det står fint line op. Og jeg begynder altså at koge i dagens anledning, både fordi det er 25 grader varmt. Det er sat ned med ligesom dengang, hvor bomben over Hiroshima, den sprang. Det er sygt, og derudover så er jeg en lækker sommerskjort på, som I kan se her. Et par hvide cowboy, ikke cowboy bukser, hvad snakker jeg om, men et par hvide shorts, og så sidst et par hvide sko, så det er altså bare lækkert. Ja, ja, jeg er stadig herhjemme, jeg ligger og slapper af her i min seng, og solen den skinner ind i øjnene på mig, ja, ja. Lige så I ved det, så foregår det jo sådan, at først så skal jeg jo ind der til sensor og min lærer, og så lige snakke de der 24 minutter, og så kommer jeg altså ud fra lokalet, og jeg ved stadig ikke, hvad jeg har fået, når I ser det, og så skal jeg altså ind igen for så at have min karakter, og jeg får altså min lille bror til at filme hele seancen. Det bliver sygt. De er nogle hundehoveder. Så ham klokken 11, og som I kan se, så sidder Naomi der, og Naomi hun er også klar, hun er også forberedt, så hun skal op i engelsk, og vi bliver altså studenter med 5 minutters mellemrum. Jeg har taget computeren med her, som I kan se, og så har jeg ellers bare en lille overstrækningstus, og så må vi sgu håbe, at jeg også kan klare mig med det. Nu må vi nok engang se, hvad delen det hele du byder på, og også hvad delen jeg trækker. Jeg kan jo blandt andet trække enten oplysningstiden eller kold krig, og så andre 4 bistandstemaer. Ah, men ved du hvad, bistandshistorie, det skal bare overstå, så jeg godt kan få hun på. Jeg glæder mig. Ja, for sulen. Så er vi sgu kommet ned på skolen, og jeg sidder lige og slapper lidt af, inden det hele det går løs om en halv time. Der er eddermane med mange mennesker, sådan tirsdag formiddag er fyldt med mennesker. Hold nu op, mand. Og Drøjer og Momme og Mathias, de kommer også snart, så det er jo bare lækkert, men jeg tror måske lige, at når jeg set minden, jeg smutter ind til eksamen. Altså, jeg sidder bare og koger, og nu vil jeg bare have det overstået. Prøv lige engang at se, så mange mennesker der er. Hold nu helt op, der er mange mennesker. Det er helt vildt. Ah, men det var vanvittigt. Det er sygt. Der er fyldt med mennesker. Ja, ja. Hold da op. Goddag. Nå, for det. Gik det godt? Jamen, jeg ved det. Nej, det synes jeg virkelig ikke. Det første spørgsmål og tredje spørgsmål, det kan jeg ligesom ikke finde at svare på, synes jeg. Hvor mange var der? 3. Nå. Det er det. Hvad træk? Kold fri. Så, Pia. Åh, hvad er det? Nå, så dejligt med den skjort.
Tillykke. Tillykke. Jeg fik 7, for det er så godt, mand. Hold da, ved du hvad. Jo, den vil du gerne passere over. Tak for det. Tillykke. Tak, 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 tak. Tak, tak, og nu skal du ikke begynde at gøre det. Ja. Åh, her er det. Ej, hvor jeg glad. Tak, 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 tak igen. Tak, Lasse. For sulen og drøjer, ved du, jeg kommer med dig. I København er din rottefar. Tak. Jamen, det er godt, ved du hvad. Ved du hvad, hej, hvis jeg med det. Tak. Er det en død rotte? Nej. Og så er den kold. En kage. Værsgo. Og isterninger. Og isterninger, jamen. Det bliver altså bare så godt, det her. Det er virkelig, virkelig lækkert. Jamen, fordelen, så fik man sgu lige den første rose. Det er nok engang dejligt, altså. Student med syvsel i ugen. Ja, ja. Er det klar med en? Ja. Det er sygt, mand. Jamen, nu sidder vi her og hygger alle sammen, og hvis Peter lige prøver at filme rundt omkring, så kan vi altså se, at det er fyldt med mennesker. Inden vi lige kommer videre, kan den her video ramme 2,5 like? To et halvt, der ikke hørte det. Hvis den kan ramme lige så mange likes, som Paddock har fået i karakter, så vil det være rigtig fedt. Det er sygt, vi sidder her og koger, mormor, ja ja. Kan den her video ramme 10.000 likes? Bliv nu grønt! Kom, vi lader! Hvorfor kom jeg her? Det er rotte! Dennis, hvad skal op med hænderne? Med hænderne! Og jeg skal op! Se ham op! Op med hænderne! Så er vi altså kommet hjem, og Lasse han står her og griller, som I godt engang kan se. Det er altså bare engang lækkert, og mormor han sidder derovre, der er mormor også, og så Naomis familie. Jamen, det er bare hyggeligt, altså. Nu skal vi bare spise en masse lækkert her. Vi sidder her og hygger, og mormor han har smilet på læben. En lille sommersby. Ja, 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 ja. Der er sgu god stemning. Ja, ja, farmor sidder derovre. Hvad så, farmor? Du vil bare have mig til at sige noget. Ja, det er rigtigt. Det er rigtigt. Men jeg gør det, ikke? Jo, det gør du, farmor. Hvad har du at sige, mamma? Rotte. Rotte, rotte. Rotte, rotte. Du siger heller ikke så meget, Drøj. Du er træt og fuld. Jeg er mest træt. En godt råd til jer derude. Lad være med at spille Minecraft i 7 timer en hel nat. Hej, så alle sammen velkommen til den her video. Ej. Kan vi ramme 10.000 likes på den her video? Det vil være vanvittigt. Det vil være fuldstændig vanvittigt. Hej, mit navn er Jonas Padler, og velkommen til den her video. Så for solen der. Ej, nej. De ligger og koger. Og Messi han er der. Mormen han ligger og koger. Messi han skal ind og have noget brød. Messi han er der. Kan du gå ind og tage det? Drøjer han ligger i midten, og Mathias ligger helt over. Prøv at lægge lidt en momme, han ligger her og koger, det er Jesper Momme, eller Helle Momme, eller hvad man nu gerne vil kalde ham. Der er lige en bisk mørkøtter, der har kvæst min læg. Er der en bisk mørkøtter, der har kvæst min læg? Det er fandme også lækkert. Kan den her video ramme 10.000 likes? Kan den det? Go! Hvad betyder? Kan den her video ramme 10.000 likes? Det er 20. gang, vi siger det. Fanden er så frisk. Jamen, nu har vi sådan set lige legnet 4 øl op, eller en øl i hver glas, så er vi sgu klar til bare at bunde om kap. Så ser vi sgu, om der kommer først. 3, 2... Kom så, Helle Morten! Nej, vent. Er det ikke, inden man går på drøj, så man lige... Nej, man gør sådan her. Helle Morten. Så er klar. 3, 2, 1, nu! Hvad laver du, Drøj? Drøj, du har ikke drukket noget, jo. Drøj, du har ikke drukket. Og vi tre andre, vi er færdige. Det er fandme sygt. Jamen, det er sgu ikke min, den der. Du er lige så stor en gris, som jeg har. Nå ja, det er også rigtigt. Hvad laver du, Drøj? Jeg har synket én gang, så gik jeg på Mathias og han bundet, og jeg har synket én gang. Du skal ramme jo. Au, for satan. Hvad skal vi sige? Hvad er det? Det er kickboxing. Det var faktisk sygt, var det?
Nala, kan du sætte dig? Nala, sæt dig. Nala, sæt dig. Hov, hov, Nala. Nå, blev du sur. Blev du sur, Nala. Skål, Nala. Skål. Ja. Så sidder vi i teltet, og Drøjer sidder her, og Drøjer han er en gammel hund. Rotte får et... Hvad så, Rotte, derude? Hej, det godt. Drøjer, vi har lige fået lidt lækkert at drikke. Hov, hov, der er også nogen med over hjørnet der. Ja, ja, goddag, goddag. Jamen, vi har sgu lige fået en bitte underbær, og så har jeg lige også fået et shot jægermeister. Det var meget, meget lækkert. Det er vist sådan, at snart så tror jeg faktisk, vi skal videre. Det snakker Mathias om til det næste studentergilde. Desværre, fordi der er jo fadøl, der er gode mennesker, der er underbær, der er breezer. Ja, ja, der er det hele en god græsplæne med lidt fodbold, ja. Det kører sådan set bare derude, og der kommer Kenny. Hvad så, Kenny? Velkommen til, Kenny. Ja, ja, nu slutter vi lige herfra. Undskyld, undskyld, undskyld. Jeg ved godt, I ikke kan se så mig, men altså, snappen den kører stadig. Vi har været til det første studentergilde, og nu er vi så til det andet. Det er Malene, der sidder lige oppe i kameraet. I kan nok ikke se, om det er meget oppe, og hun sagde med munden, så skisengen den blev helt fyldt med. Ja, ja. Det er altså bare lækkert. Nu kører vi lige hele runden. I kan nok ikke se så meget, men altså. Det er fandme hyggeligt. Vi sidder her. Klokken den runder snart 12. Dennis! Dennis! Godmorgen, ja ja, så sidder man her og ja, man kan så også sige, at vloggen den døde sgu lidt ud i går efter et par timer, da vi endelig var kommet i byen og sådan noget. Og det skal selvfølgelig ikke gentage sig de næste par dage. Jeg har stadig planer om at vlogge igen, men jeg ved bare ikke, om jeg gør det her i en ny vlog, eller om jeg simpelthen bare kører den her vlog videre. Det finder jeg lige ud af. Jeg kan slet ikke tænke nu. Jeg kom hjem klokken 5:30 i nat, og nu er klokken altså 8, fordi mamma og vi skal ind til Jones inde på Aalborg Handelsgymnasium Saxogade, og så lige ønske ham tillykke. Han får hun her klokken 9 eller sådan noget der, men jeg har fået 3,5 times søvn, jeg er smadret, og min hue den er helt fuldstændig fuck. Prøv lige at se her, jeg ved ikke om I godt kan se det her i lyd. Jo, men det var underbar, jeg drak. Og der kommer han, Mr. Krabi, Mr. Sixpack. Jeg er fandme hakket. Du er en hakke, siger mamma, men så er der fandme tykgummi. Jamen ved du hvad, og der er også efterhånden lidt, der kommer til at skrive dig i, men for sulene, det er altså bare dejligt at være student endelig. Men altså ja, nu ringer Jones' far, sgu, nu skal vi hellere derud. Ja ja, nu sidder vi her sammen med Mr. Krabi. Ja ja, Mr. Krabi, ja, den forstår I nok ikke derude, men nej, nej, det skal I sgu nok komme til. Ja ja, Mr. Krabi, hvad siger I til det? Ja ja, så sidder man her og kører bil klokken 9 om morgenen, nu på vej til Jonas Søren. Ja ja, ja ja, ja, ja. Han skal da op i afsætning, ja, han vil have en kasket på. Ligesom mig, ligesom mig. Ja. I kan lige hurtigt skynde jer ned i kommentarfeltet og skrive, hvad I tror Mr. Krabi betyder. Hvad betyder Mr. Krabi? Ja, efter at have kørt rundt i 20 minutter, så fandt vi fandme endelig en hundepæplads herude i kvarteret. Det er fandme dejligt, så nu skal vi altså bare ind og sige tillykke til Jones. Så spiser man god aftensmad. Ja ja, så spiser man god aftensmad. Fuglen dus, han er også kommet. Ja ja, velbekomme, ved du hvad, god mad. Guffelig guff. Nå, jamen nu sidder vi sgu her klokken efter hånden ramt de 9 stykker. Som I kan se, så er der mange, mange lækre ting her. Vi sidder og spiller et spil, og der er legnet en masse, masse vodka shots op her. Jeg ved ikke lige, det må åbenbart være vodka med brus, men det er jo sådan, det er. Men altså, vi sidder altså og koger, og vi hygger mere ting. Ja, skål, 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 skål. Ja, skål, okay. Benny, ja, okay. Men som I kan se, så har jeg simpelthen ikke min hue på nu, men jeg tænker altså bare, jeg vil til at afslutte vloggen herfra. Så tus, tak. Jeg har mistet hugen, det er ikke god, nej. Men altså, tus, tak fordi I gang gør sig med. Det har været en fornøjelse endnu en gang. Jeg håber også godt, at jeg kunne lide den her video. Husk nu lige at like og give et lille subscribe, hvis I endnu kan gøre det. Der går tristende i baggrunden, det er sagde noget med hyggeligt. Kan det her ramme 2,5 like? Hold nu din mund. Folk har sagt 10.000, folk har sagt 17.000, og de sidder, ja. Ved du hvad? Tus, tak fordi I gør sig med. Det var en fornøjelse. Folk sidder og synger derhen. Jeg filmer for mig selv, det er sådan der. Så vi ses. Hej. Jamen, du kan ikke bare skifte. Jeg tror, så dobbelt trykker. Tak fordi I gør sig med. Vi ses bare i min næste vlog. Hej. Først og fremmest ønsker vi, at jeg sidder og koger, men jeg har altså Drøjer ved siden af mig, og vi koger begge to, ved du hvad? Det har været en forrygende aften, og Drøjer han snakker så her med mig. Vi har altså igen bare tit tak af for den her video. Tusind tak, fordi I gad til med. Der var en fornøjelse, at jeg lukker øjnene, fordi jeg vil være træt. Det er næste armest onsdag, og jamen, vi snakkes bare ved du hvad? Husk at like den her video, hvis I er rigtig godt lide den. Vi snakkes bare ved. Hej.